SAS-maskinen fra Stockholm order SK-970 er netop landet. May I have your attention, please? The SAS service from Stockholm, flight SK-970 for the Near and Far East has just landed. All passengers, please call at the passport control. Gavin and Flotminola, the organizer, Hamburg, Frankfurt, Zurich, Rome, Athen, Aden, Karachi, Calcutta, Bangkok, Manila, or Tokyo. Das SAS-Flugzeug nach Stockholm flog SK-970 nach dem fernen Osten ist soeben gelandet. Aftryk over Nord-Frankrig, og det bevæger sig langsomt mod øst-sydøst. Den tilhørende varmefront ved regnområdet bevæger sig i østlig retning og forventes at have passeret Rom. Kontakt! Kontakt! Godt og klar til Rødby Havn! Nå, afbrud! Afbrud! Det er Madsen! Vi skulle en tur til Hamburg! Hvordan ser vejret ud nede på jeres kanter? Ja, det ser ikke værst ud! Åh, der er nogle skyer, man! Ellers er det meget godt! Lad os se, om vi overkommer i sted. Ja, nu skal sker der noget. Kontakt! Kontakt! Den enorme udvikling, som trafikflyvningen har gennemgået i løbet af de sidste 30 år, bliver klart udtrykt i forskellen mellem vore dages imponerende luftlinere og datidens spinkle passagerflyvemaskiner. Men udviklingen afspejles også i det verdensomspændende vejrtjenestesystem, der i dag uafbrudt per fjernskriver bringer efterretninger om de meteorologiske forhold, bogstaveligt talt kloden rundt. På basis af disse rapporter udarbejdes vejrkortene. De danner grundlaget for den vejrbriefing, som enhver luftkaptajn og hans mandskab modtager før flyvningerne, hvad enten det drejer sig om langruter eller indenrigsture. Langruter eller indenrigs.
Flyverejser er ikke længere forbeholdt de privilegerede i samfundet. SAS-maskinen fra Los Angeles er netop landet. Også her i finder vi et udtryk for den kolossale udvikling. Der er afgang til Aalborg med rute SK472. Det er folk fra alle samfundslag, der i dag lader sig befordre af luftvejen. Når man i 8.000 meters højde flyver afsted mod rejsens mål med 500 km i timen, og som den selvfølgeligste ting i verden får serveret sin frokost, ja, så kan den, der har fulgt udviklingen inden for trafikflyvning, trods alt godt falde i staver og et kort øjeblik genkalde sig erindringen om de flyvemaskiner, der i mellemkrigsårene gav os de erfaringer, vi i dag bygger på. Frederikshavn. De Havilland DH9A. Farman Chapiry. Fokker F7A. Fokker F12. Junkers U-52. Men springet fra fortid til fremtid er kun kort. Jetflyvemaskiner i den civile luftfartstjeneste er ikke længere science fiction. På flyvemaskinfabrikkernes Syd Aviation i Toulouse har dygtige ingeniører gennem års eksperimenter samlet et fond af erfaringer i den sensationelle Caravelle. Hver detalje i denne maskine er fuldendt. Den er prøvet igen og igen, inden den går på vingerne, for at indlede den nye tid for skandinavisk trafikflyvning, jetalderen.